Hej, Lars Andersen her. En af mine yndlingsaversioner, det er at følge med i Venstres politik og hvad Venstremedlemmer de går og siger. Det er lidt ligesom at have et sår, man ikke må klø i, og det klør forbandet meget, og som man kløer alligevel. Man ved godt, det ikke er godt for en, og man ved godt, man ikke bliver hverken sundere eller et bedre menneske af det, men man kan ikke lade være. Sådan har jeg det også med Venstre fordi de har lige nu, for eksempel i en lang række af andre idiotiske og uliberale politikker, de har lige foreslået det her, som Martin Gertsen, der er sundhedsordfører for Venstre, han skriver på Twitter. I dag behandler Folketinget et forslag fremsat af Venstre.dk og Konservativ.dk om at hæve prisen for en pakke cigaretter til 60 kroner. Meget tyder på, at prisen skal hæves, hvis det, skal, hvis det skal det ske til et niveau, der faktisk virker forebyggende. Vi mener, at 60 kroner er fornuftigt. Det vil altså sige, at Martin Gerdsen, der er valgt i Folketinget for Venstre, tagline Danmarks Liberale Parti, han mener, at borgerne de skal belemres med en endnu højere afgift på cigaretter, så fra at koste omkring 40 kroner, som de gør i dag for 20 styks cigaretter, prisen altså op på 60 kroner. Og det her, det er øh, dobbelt idiotisk, fordi han tager nemlig udgangspunkt i, at der er kommet et forslag for regeringen, altså den røde regering, om at øh, de vil hæve afgiften på cigaretter af to omgange øh, af 5 kroner hver, sådan at prisen bliver 10 kroner højere for en pakke cigaretter. Og det skal sådan implementeres af flere omgange øh, den 1. april 2020 og den 1. januar 2021. Men den røde politik, den er simpelthen ikke rød nok for en person som Martin Gerdsen. Han vil nemlig have prisen endnu længere op, så han fra sit elfenbenstårn inde på borgen kan sidde og regulere borgernes sundhed og sidde og være sådan en slags samfundsingeniør der skal bestemme, hvad borgerne øh, skal og ikke skal bruge deres krop til. Så Danmarks Liberale Parti, som Venstre har som tagline, men som de har øh, ned, nedspillet her den sidste stykke tid, og efter de har fået nye logoer osv., men i hvert fald så slår Venstre sig op på at være liberale, og det her er en fuldstændig vanvittig, uliberal politik, der egentlig bare gør, at ikke særlig godt stillede mennesker, de vil prioritere at købe smøjer, og de vil nedprioritere andre ting. De vil nedprioritere lad os sige, ferier til deres børn, sund mad og alle mulige andre ting. Fordi det er nemlig sådan med cigaretter, at folk vil gøre rigtig meget for at få dem. Det vil sige, at de er i store træk ligeglade med, hvad prisen er på cigaretterne, for de vil langt hellere købe det end andre ting. Sådan er priselasticiteten altså på cigaretter, og det er jo da også sandt med narkotika og sådan nogle ting. Så folk prioriterer altså at købe det her, uagtet hvad prisen er, og så nedprioriterer de bare andre ting i deres liv. Så det kommer absolut ikke til at have nogen god øh, indvirkning på noget som helst, men Martin Gersen fra Danmarks Liberale Parti, han vil altså rigtig gerne sidde og bestemme hvad borgerne de må og ikke må og hvad de skal betale for deres varer. Og hvis vi hopper videre her til Venstres egen øh, hjemmeside, så kan man se at der står frihed og fællesskab som deres øh, tagline her under partinavnet. Og det er egentlig ret morsomt at de indtil for nylig faktisk kørte med sloganet Danmarks Liberale Parti det ser ud til at det er klinisk renset fra deres hjemmeside, men går man ind på deres Facebook side så står det der stadigvæk og det gør det at den den jordnære årsag at man ikke kan ændre navnet på en Facebook-gruppe, når først den får over et eller andet øh, antal følgere, så er man altså bare øh, stok med det navn, man nu har. Så der kan de ikke ændre deres tagline, fordi det tyder lidt på, at venstre udmærket ved, at de ikke er et liberalt parti. Det er falske falsk varebetegnelse, Og øh, og de har altså ændret det på deres hjemmeside. Men man kan læse herinde øh, på deres hjemmeside om det liberale menneskesyn. Og der skriver de, at mennesket trives bedst i frihed under ansvar. Allerede i første sætning i det her afsnit om det liberale menneskesyn, der viser de, at de er nogle forfærdelige hyggeler. Fordi hvis man har frihed under ansvar, så skal politikerne jo ikke sidde og diktere hvad ens varer må koste. De skal ikke sidde og diktere, om man skal være sund eller usund, om man skal ryge eller om man ikke skal ryge, eller om man skal drikke eller spise fed mad, eller whatever. Der skal være frihed under ansvar. Det betyder, at man skal være fri til at træffe valg i sit liv, også selvom de pågældende valg er usunde valg. Så når man sammenholder allerede første sætning i deres, på deres hjemmeside om det liberale menneskesyn med Martin Gerstens tweet her, hvor han simpelthen ikke kan få det rødt og dyrt nok, så står det altså noget i kontrast. Vi kan prøve at læse lidt videre og høre, hvor fuldstændig idiotisk det er. Frihed betyder fravær af tvang. Og er det tvang, at politikerne vil. For høj prisen på cigaretter? Ja, det er helt klassisk tvang. Hvis jeg for eksempel sælger cigaretter under det afgiftsniveau, som politikerne øh, gerne vil have, ja, så bliver jeg jo i sidste ende sat i fængsel. Så frihed betyder fra, fravær af tvang, og venstre vil til synlædende rigtig gerne have mere tvang. Hvor er det altså bare flot, og hvor er det også bare dybt idiotisk, hvis man bare kan tænke tre sammenhængende tanker, og man ved en lille bitte, bitte smule om politisk filosofi så er der altså et meget, meget stort, øh, så er der en meget stor diskrepans, altså en stor forskel imellem, hvad Venstre skriver, og hvad de rent faktisk gør. Fordi vi ved jo alle sammen godt, at man i virkeligheden ikke skal bedømme folk på, hvad de siger om sig selv. Man skal bedømme folk på, hvad de rent faktisk gør. For det er rigtig nemt at sige en masse flotte ord, men det er lidt sværere at leve op til dem på øh, forslaget her som Martin Gersen han har stillet. Det har han stillet sammen med en øh, en flok fra de konservative, altså fra Konservativt Folkeparti, og så har han stillet det sammen med tre partikollegaer, øh, Sofia Løde og Ellen Trane øh, Trane Nørby. Og de viser sig jo også bare her at i deres valg at de ikke er en snus de er falske, phony liberale. Og hvis de drev en, en hver anden virksomhed, og de kaldte sig et eller andet, hvor de, hvor de sagde om sig selv, at de kunne dit og dat, ja, så ville de jo komme i problemer med, med markedsføringsloven. Men sådan er det ikke for politikere. De kan bare sige hvad som helst, uden at komme i problemer, og uden at blive kaldt ud på deres bullshit. I hvert fald ikke særlig tit. Men det er også det konservative folkeparti, som de har lavet det her med. Også et nominelt borgerligt parti, men som dog ikke har en særlig liberal profil. Altså det konservative folkeparti aner man faktisk slet ikke, hvor man har det. er sådan lidt over hele paletten, med lidt skattelettelser her, og lidt skatteforhøjelser her, og så vil de være det, det private Danmarks parti, og så vil de være det offentlige Danmarks parti. Altså man, man aner ikke, hvor det konservative folkeparti er henne. Men det ved man dog med Venstre, i hvert fald hvis man læser deres, deres partiprogram og deres øh, principprogram her. Men de holder sig ikke til det. Venstre er og bliver altså nogle foni-liberale, og det har Martin Gersen, der nu en gang for alle, eller i hvert fald for 500 af gang nu demonstreret på Twitter, det kan ikke blive socialdemokratisk og rødt nok for Venstre. Og deres principper betyder ingenting. Det er noget, man finder frem til festlige lejligheder, og så hælder man det fuldstændig ned ad brættet, når man sidder i Folketingssalen. Det var de deprimerende oplysninger for den her gang. Tusind tak, fordi du så med, og vi ses i næste video.